Demi, hvis jeg får Lost Mobiles. Nej, det kan du ikke sige. Demi, jeg fik en secret. Og det er Jack Gorilla. Bro, jeg skal bare få 50 ud af 1. Og så kan jeg spawne Spooky af. Ja, så har du brugt din tur. Yes, jeg kan også spawn. Jeg spawner selvfølgelig også. Ja, jeg fik bare en normal en. Men Demi, hvis jeg får den der ligner en Isok Sakula. Ja, det er den, jeg prøver at løse. Yes! Demi! Nej, Demi, jeg fik Phoenix. Jeg fik den helt normale Phoenix. Nej, no. Og jeg fik et spionir-golobio. Ja, jeg får seriøst ingenting. Ja, der er meget tid endnu. Ej, jeg fik Jack Gorilla. Nej, Sammy går besat mode alle sammen. Patches bliver Rayona. Der. Cappuccino assassino della cadella bang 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 bang. Og du gælder butikker på det. Dimitri Bossy, congratulations boy, you know it was the shit. I'm here, go get me. I'm your black and rich. You try to send me blind. Det er lidt en mærkelig sang. Den hedder Bambuk Sahur. Bambu. Mamu. Ja, den er en secret. Og man tror egentlig, at den er god, og den ser også sejt ud. Neo and quiz ud. Ses. Vi slutter videoen nu.